jeg forventede faktisk, at det ville gøre mig mere sur, og jeg forventede, at jeg ville få en eller anden form for større had imod de her russere, men jeg skal være helt ærlig at sige, at jeg har haft nogle stykker helt tæt på mig, og den ene af dem, han var 18 år gammel og computerprogrammør, og han ville bestemt ikke være der. Hvad sagde han til dig? Jamen, jeg kan ikke lige fortælle dig, hvad han sagde til mig, men jeg kan fortælle dig, at morgenen efter, der blev han begravet. Altså, og det, sådan nogle ting, det følger en rimelig... Det følger en, ja. Wow. Så det du siger, det er, at altså på begge sider, der er folk, som selv når de har taget krigsfanger, som det jo er, så ender de indimellem i en grav et eller andet sted. Jeg har hørt om en vellykket fangeudveksling, og det er det. Ellers bliver folk slået ihjel, eller hvad sker der? Folk bliver slået ihjel, ja, det gør de.